pronominer på dansk stedord er ord, der står i stedet for navne eller navneord. Det kan fx være: manden har en bil, den er sort. Den er et pronomen, som viser tilbage til en bil. De personlige pronomener er fx han, hun, den, dig osv. De personlige pronomener bøjes efter person, altså hvem der er tale om, samt efter hvilken kasus ordet står i. For eksempel, manden kører i bilen, den er sort. Hvem kører? Det gør manden, og i bilen bliver præposition jeg er, og det er den, og den viser tilbage til bilen. På tysk kunne det for eksempel være: gibt mir das Ball. Der kommer man ind og siger, hvem giver det? Det gør han. Hvad giver han? Das Ball. Og til hvem giver han bolden? Det er mir. Da man ved, det er første person, kigger man under dativ. Man skal være opmærksom på, at er, altså både er hankønsvæsener, men også navneord i hankøn. For eksempel, det er hun. Sie står i stedet for hunkønsvæsener, samt for navneord i hunkøn. For eksempel, die Tasche. S er navneord i intetkøn. For eksempel kunne det være das Auto. Sie i flertalsform står i stedet for navneord i flertal. For eksempel die Autos. Ejestedord er ord, der siger noget om ejerforhold. For eksempel min cykel. De danske ord er min, din, hans, hendes, dens, des, vores, jeres og deres. På tysk hedder de mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer og ihr. Læg her mærke til, at både sein i hankøn og sein, og det hedder sein i den også. Ejestedordene bøjes som ein plus kein, altså den ubestemte artikel. De bøjes efter navneordets køn samt kasus. For eksempel hedder et hankøns navneord i nominativ sein. Og i intetkøn i akkusativ hedder det også sein, hvis det er hans et eller andet. For eksempel, hans cykel er blå. Ja, er og cykel er grundled. Cykel er på tysk intetkøn og derfor neutrum. Og det står i nominativ, så derfor bliver det til ein. Og hans, det hedder sein, så derfor bliver det sein Fahrrad ist blau. De henførende stedord er på dansk som og der, og de bøjes næsten som den bestemte artikel. Og de fører altid tilbage til navneordet i sætningen før. For eksempel, in der Schule haben wir einen Lehrer, den wir oft im Kino treffen. Når man analyserer sætningen, har vi haben, som er udsagsled. Hvem har det? Vi. Hvad har vi? En lærer, og in der Schule bliver præposition. Treffen er udsagsled, wir er grundled, og den bliver til akkusativ objekt. Den fører tilbage til einen Lehrer, som er akkusativ, og lærer er hankøn, og derfor kommer det til at hedde den. Er der nogle spørgsmål?